køkken. Vi vil i dag lave kartoffelmos. Vi har ingen kartofler, så vi har købt en pose med mos. Det er selvfølgelig ikke mos endnu. Lige nu er det pulver. Men for at gøre det lidt nemmere for mig selv, så tager jeg min elkogler her og fylder 3/4 af lige vand op, som du kan se. Det lader vi så stå og koge lidt. Og i mellemtiden, så venter jeg. Ja, og som I kan se, så har mit vand faktisk allerede kogt. Så tager du og åbner din pose. Sådan her. Og hælder lige først vandet. Og derefter under omrøringen. Indtil det bliver en tyk masse. Nu kan I faktisk allerede se, at det begynder at ligne kartoffelmos. Det skal selvfølgelig røres lidt mere rundt. Og her har vi faktisk allerede kartoffelmos. Men for de fleste vil ren kartoffelmos selvfølgelig bare være lidt kedeligt. Så derfor så tilføjer vi lidt salt. Og en smule peber. Normalt peber, når man bruger. Til at hælde på ægget for eksempel. Husk ikke at bruge for meget, så kommer det til at smage dårligt. Og husk at røre godt rundt, så det ikke kommer klumpe. Ja. Og for dem, der vil være rigtig fede, tager I en smule smør og rør oveni. Det giver en bedre konsistens, og så er man også sikker på at tage minimum et halvt kilo mere på. Og som I kan se, så er smøret faktisk allerede opløst i blandingen. Det ser da dejligt ud. Voilà. Et styks færdiglavet kartoffelmos. Prøv det derhjemme. Hey, jeg har det i dag. Oregano. Det ser altid godt ud. Ja. Har du noget der? Og du har det der. Rodil og estragon. Godt. Jeg skal lige krydre os en ekstra gang, da vores hårde eksperter med al sandsynlighed ikke vil kunne godkende den uden dild og oregano. Og herre. Ja. Og lad os så gå. Ja. Men det ser jo helt fint ud. Jep. Det smager lort. Det kan jeg ikke godkende. Nej. Bedre hælde næste uge. Øv.
så er der desværre kun én ting at gøre. Tak. Selv tak. Det er varmt. Au. Jeg er master. Nej, det er jeg ikke. Jeg bruger for noget kærlighed. Det smager godt. Masser af kærlighed. Med øde resten. Har du tændt? Ja, sgu da. Kom så. Hvor er æblegrøn blevet af? Jeg sagde, at det var en dårlig kartoffelmos. Der er ikke noget på væggen. Jo, der er. Der er en masse god vej. Nej, hvor var det grin? Hold da kære. Jeg tror, du har pulset i starten. Åh, fedt. Det var kraftedeme godt. Og du sindssygt, den gav.